like I don't have a partner. Sometimes I feel like my only friend is the city I live in, the city of angels. Lonely as I am, together we cry. I drive on the streets 'cause she's my companion. I walk through the hills 'cause she knows who I am. She sees my good deeds and she kisses me windy. And I never worry, now that is a lie. And I don't ever wanna feel like I did that day. Take me to the place I love. Take me on. Philip, du er nysgerrig. Der er ikke mange børn, der er blevet væk så tit som dig. Det har næsten været sådan en fast ferieritual for Philip at blive væk. Der var engang i Sverige, hvor Philip ikke var så gammel, 5-6 år. Og så kom en far med Philip ved hånden og afleverede ham. Han havde nok forventet sådan lidt tårer ved et gensyn. Nu var det bare 3. gang den dag, han var blevet væk. Så det var sådan mere sådan, nå det er du, kom, så går vi. Der var også det år, hvor vi var på cykeltur til Skagen, hvor vi cyklede op, og så den anden sagen, den var, at man måtte tage toget hjem. Men da vi skulle hjem, så var Philip væk, og jeg vil jo faktisk sige, at du så tilbage, da du løb, og vi kaldte på dig. Ja. Men de andre, de tog toget hjem, og så satte jeg mig i en bog og ventede. Det tog ikke mange timer, før du var tilbage i virkeligheden. Men da du så var tilbage igen, så var toget kørt, så måtte vi cykle hjem. Lørdag ved Skagensbanen, der kørte jeg altså ikke ret tit, så men egentlig havde vi jo en god tur ud af det. Du var måske 8 år, da du blev væk i Hemsedal, og allerede inden vi havde fået vores hytte og fået pakket bilen ud. Men allerede da var du så dreven, at du var gået ind i skisportscenteret og havde bedt dem om at google mig. Så lånte du telefonen og ringede og fortalte, hvor jeg kunne hente dig. Og sådan er det jo, man bliver jo bedre til alt det, man træner til. Også til at blive væk. Philip, du har altid været god til at argumentere og slå igennem med dine synspunkter. Ja, du startede jo i virkeligheden i Svendborg og under dække af kolik. Insisterede du på at blive taget alvorligt og på at opdrage familien. Ofte måtte Henriette aflaste lidt, gå en tur med dig, når du skreg i meningsløb. Senere fik du et klarere sprog, og familien lyttede undrende til det klare valbysk, der flød fra din mund. Der var du i København i mellemtiden. Og vi husker specielt den der med, bedstefar, hvad snakker du om? Den københavnske tone, den lød lidt hårdt i andres ører, men det var jo det, du hørte omkring dig. Den 1. december et år, det var 2002, der flyttede vi til Sæby. Og i forbindelse med julen undrede familien sig igen. For på få uger havde du slået over i det mest drevne nordjyske. Hopperummet, det var blevet til pøleren, og ting kunne pludselig være sådan lidt lavt. Den foreløbige kulmination af veltalenhed har vi haft fornøjelsen af igennem vinteren, hvor vi har snakket konfirmation og konfirmation og konfirmation. Både Kirkegaard og Grundtvig ville egentlig have været stolte af dig. Du har gået til konfirmationsforberedelse og har undret dig. Og det er du egentlig god til. Du har gået i kirke og kommet derud derfra med meget skarpe iagttagelser. Du har i hvert fald ikke sovet i kirke. Skal du den ro, skal du have. Du har vist dig både at kende lyt og forstå, men også overføre til andre situationer. Og i høj grad angribe præstens udvikling. Hvis han har vidst, hvad han er blevet gjort til offer for bagefter, så vil jeg ikke forsigtigt. Du er ikke typen, der tager til et svar for pålydende, hvis du ikke er helt overbevist. Så det har du slet heller ikke gjort her i den forbindelse. Og dermed er det der med konfirmationen jo stadigvæk noget med at blive voksen og sætte sig ned og tænke sig om og finde ud af, hvor man er i forhold til hele verden. Og i dag har du så valgt at sige nej. Og det er jo et af sprogets allerstærkeste ord. Nu har du prøvet det, så nu er du lidt forsigtig med det, ikke? Altså der er nogen, der siger, at det man fortryder mest er ikke de ting, man har gjort, men de ting, man ikke gjorde. Undladelsessynderne. Det man sagde nej til. Det er noget med, at
at ja og holde ud og blive ved. Og det er muligheder, mens nej og give op og sådan noget, det er forspildte chancer. Men i virkeligheden, så tror jeg faktisk godt, du ved, hvornår man skal sige ja og hvornår man skal sige nej. Det er jo der. Et spil derimellem. Du har selvfølgelig ikke alle svarene endnu, selvom du selv er så sikker på det. Men når man nu er så nysgerrig og undrende som du er, så finder man nok ud af det undervejs. Det glæder vi os til at opleve. Nu vil jeg høre, om I ikke vil rejse jer. Og så... Og det er noget med 3 hurraer, og så en bank, og så et sus for Vesterhavet. Philip længe leve! Hurra! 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 Skål! Og på hjemvejen i barnevognen, der kørte den ene, og den anden havde en hånd i nedvenner hele vejen hjem. Ach ja, Philip. Sådan startede du livet. Og de første måneder, der var du temmelig højrøst, og du græd mig. Om det var kolik eller det var sult, det vides ikke helt. Men for at få dig til at falde til ro, så travede din mor med dig i sele på maven, gade op og gade ned ad natten. Så blev du skudt så langsomt ud fra sygehuset. Så lærte du til gengæld Svendborgs natteliv at kende. Og så kom tiden, hvor I flyttede til København, og I bosatte jer lige over for Virslev-parken. Og en weekend, jeg var på besøg, så gik vi 2 ture i parken. Og så sagde du, kom lige herhen, bedste. Du skal se min hemmelige hule. Og jeg kiggede, og jeg funderede nok lidt for længe over, hvordan jeg skulle få mit store korpus sammen til at komme derind. Så du råbte på dit ærke i København. Kom bare ind! Det er ikke farligt. Der er ingen farlige løver. Du skal ikke være nervøs. Du forsøgte det også med at bestige fjernsynet, men glemte sikkerhedsnettet. Så det endte med et ben i lys. Og så forsøgte du naturligvis også meget stærke. Og en dag det var dejligt vejr, du løb rundt i haven, og du havde ingen tøj på. Og så pludselig så skulle du på toilettet. Ach ja, du nåede det ikke. Pølserne endte på bankgulvet. Og som en helt naturlig ting, så udbrød du. Samler du den lige op, bedste? På min 60-års fødselsdag, der gav mig en sang. Og sangskjuleren, det var en stok med en ringklok på. Meget velmenende, sagde du til mig. Den kan du bruge, når du skal overhale. På skiferien over, der havde vi en dejlig hytte med varme i gulvet. Og det brugte vi til at tørre vores våde tøj på. Og en dag, vi havde været i svømmehal, så havde jeg også placeret min, synes jeg i hvert fald selv meget, pæne bikini. Og pludselig så udbrød du. Vis leopardtøj er det. Den sidste oplevelse, jeg synes jeg har haft sammen med dig, det er jo så en familieskiferie i februar her til Østrig. Og der hyggede vi os, og vi voksne fik nok lidt til halsen. Og du brugte alt din charme på at få lov til at smage. Men nej, PH. Din mor lod sig ikke overtale. Vi blev enige om, at du kunne få lov, når du blev 35,5. Og en dag så hørte jeg dig sige til unge Peter, når jeg er 35,5, så skal jeg i hvert fald til Østrig og med til afterskien. Philip, husk at tage bedste med. Philip, du nu trådt ind i de voksne strækker. Men husk, det er altid trygt stadigvæk hjemme med mor og far. Og så vil jeg ønske dig alt muligt held og lykke på din vej fremover. Skål, dreng. Skål.